Hej elever, jeg vil nu fortælle jer om sproghandlinger. En sproghandling er en ytring, hvor man henvender sig eller vælger at tale til et andet menneske. Man har et vist budskab af sin sproghandling, alt efter hvilken sproghandling man anvender. Holdnings- og følelsesregulerende sproghandlinger. Holdnings- og følelsesregulerende sproghandling karakteriseres ved, at man udtrykker sine følelser og holdninger omkring et andet emne, en ting eller en person til en anden modtager. Ved at bruge en holdnings- og følelsesudtrykkende sproghandling forsøger man at gøre det klart og tydeligt for modtageren, hvordan man har det, og dermed forsøge at skabe en forandring i oplevelsen af hinanden og at få modtageren til at handle anderledes. Jeg fik 10 i eksamen. Nå, okay. Er du slet ikke stolt? Jamen altså, du fik jo ikke 12, men altså selvfølgelig er det er da meget flot. Det sårer mig virkelig, at du ikke tror noget mere på mig. Jeg havde øvet mig på de talehandlinger virkelig længe, altså. Ej, men altså, selvfølgelig tror jeg på dig. Du er en rigtig dygtig elev, og jeg er rigtig stolt af dig. Samtalestrukturerende sproghandlinger. Samtalestrukturerende sproghandlinger kendetegnes ved, at afsenderen forsøger at skabe, opretholde eller afslutte kontakten i en samtale. Det kunne fx være, at man hilser ved at sige hej. Er det sandt, at man udtrykker interesse? Eller har du mere at sige, hvor man ligesom afslutter samtalen? Hej Marie. Hej. Hej. Wow, hvor er det længe siden, jeg har set dig. Hvordan går det? Hvad går du og laver? Jamen, jeg læser til dansklærer. Ja, hvor fedt nok, mand. Er du glad for det? Ja, det er da ganske fint, altså. Jamen det er godt. Hvad bor du så i København nu, eller hvad? Ja. Okay. Ja, vi ses nok en anden gang så. Ja. Optoning og nedtoning. Ved alle sproghandlinger kan der anvendes optoning og nedtoning. Ved optoning er man lettere optimistisk og positiv, hvor ved nedtoning der er man mere usikker og negativ. Ved optoning kan man for eksempel bruge ordene helt sikkert, altid og selvfølgelig, hvor nedtoning der bruger man sådan måske, aldrig, sandsynligvis, ofte og tror jeg nok. Hey, skal vi ikke tage ud og spise? Jo, helt sikkert. Fedt, mand. Ej, det glæder mig til. Det gør jeg så virkelig også. Det bliver mega hyggeligt. Yeah! Ja, det gør. Hey, skal vi ikke tage ud og spise? Jo, det kan vi da gøre. Okay. Det bliver måske hyggeligt nok. Tja, det kan det godt være. Vi må se, hvordan det er. Hey. Ej,